Hej, velkommen til Kreativ Hjørne. Jeg hedder Pia, og det her handler om diamond painting. Den her video, den skal handle noget omkring voks og elefantsnot. Og hvad jeg arbejder med. Hvad mine præferencer er omkring det. Og det er lidt fordi, at jeg synes, tror nok, jeg har sådan lidt den holdning til det, at det er ligesom med så meget andet med det her, den her hobby. Det er meget en personlig præference. For nogle fungerer det, for andre fungerer det aldrig og kommer aldrig til det. Altså, fordi jeg vil sige, som udgangspunkt, når man arbejder med voksen, jamen så vil man skulle putte oftere voks i pennen, end man regner med. Fordi det bliver, altså, hvis jeg tager denne her, hvor der er voks i, og jeg sætter den ned på en sten, jamen så vil der jo komme noget voks, der ligesom flyder ud over. Og hvis man som jeg, her har en tendens til, eller det havde jeg i starten især, da jeg brugte det, så fjernede jeg bare det der voks, nu lader det væk, og så ud til siden i en skraldespand. Så bruger man måske også lidt mere, end hvis man prøver at putte det tilbage igen. Hvis det kan lade sig gøre, det er jo ikke sikkert. Altså det er jo igen det her med, at nogle gange så giver det ikke mening. Men hvis jeg prøver lige at tage, fordi det er sådan lidt, nogle gange er det nemmere, hvis man kan vise det, når man står og laver det. Så nu tager jeg lige den her. Dutch. Og det her med, at jeg gør nu, hvor jeg tager en bakke i en farve, det er jo sådan, som jeg arbejder. Så der er ikke sådan noget, jeg gør specielt, fordi jeg skal filme det. Men hvis jeg så tager en sten her og trykker ned, så er det selvfølgelig, kan man sige, nu har jeg kommet frisk voks i. Jo. Det kunne jeg så ikke gøre forholdene af. Og så sætter jeg den ned. Og når jeg så trykker den ned, fordi når jeg tager den, er der ikke noget, men når jeg så sætter den ned og trykker, så kommer der en lille smule, så sidder der en lille smule voks sådan ud over kanten her. Der kan jeg vælge at gøre to ting. Jeg kan vælge sådan lige at trykke et retur, eller jeg kan vælge at nulle det af. Fordi hvis ikke man gør noget, næste gang man så tager en sten, så kan man altså godt risikere, at der sidder noget af den der voks, kommer til at sidde på den næste sten. Og så skal man bare pille det af bagefter og sørge for det. Så det kan man skal gøre med sammen. Så det er ligesom, og det jeg tror og tænker, når der bliver, for eksempel bliver skrevet på Facebook-grupperne, det er det her med, jamen, hvis du sætter stenen for hårdt, så har det også indflydelse. Men man kan sige, at man skal altså også sætte den super soft eller super blødt, hvis man ikke skal påvirke voksen derinde overhovedet. Det tænker jeg alligevel, man skal. Så der vil altid være en eller anden form for påvirkning. Man kan sige, jo hårdere du sætter den, eller jo hårdere du ligesom håndterer stenen, desto mere voks vil der ligesom flyde ud til siderne, fordi det bliver ligesom presset op i den der. Den her spids, den er jo hul indeni, og når man så putter noget ind i, hvor det ligesom fylder det ud, og du så tager en sten og presser ind i den der bold af voks, jamen så vil der jo, fordi at spidsen her er fast, en fast materiale, ja, så vil der jo ligesom flyde noget ud over. Sådan helt naturligt, det kan ikke være der. Jo hårdere du presser, jo mere flyder der ud over. Jo mindre du presser, jo mindre flyder der ud over. Og det kan man sige, det er i hvert fald en måde, man kan ændre det på, og gøre, at der vil være længere tid, der er noget, at du kan bruge voksen derinde, og der er voksen derinde, som kan nå. Derudover, så kan der være en udfordring med voksen her, i forhold til, at den kan tørre ud, og blive for gammel. Og der vil jeg sige, at der er en rigtig god idé, at man har de små bøtter her. Det er ikke, det har ikke, jeg vil sige, de her bøtter er ikke et must i forhold til, hvorvidt du kan
få noget ned i pinden og prikke det og sidde og arbejde. Men der er også nogle, der sidder og nuller det, fordi de har en oplevelse af, at det bliver bedre, jo varmere det er. Det har jeg ikke. Jeg tænker, for mig betyder det ikke noget, om jeg... Altså, jeg kan personligt godt lide, at jeg kan trykke ned her i en fast bund her, og så vrikke lidt rundt, og så få noget op, og lige trykke det på plads, og lægge det bort. Og så har jeg noget voksepinden, som jeg kan arbejde med. Så, men, hvis man så, som jeg faktisk, ikke på det lange bane, synes det er særlig fedt, at skal sidde og trykke nyt voks op hele tiden, så, og hele tiden det passer jo ikke, men det er ofte, man skal det. Så har jeg så valgt nogle andre løsninger. Det jeg gjorde, jeg gik på nettet og fandt først tre forskellige udgaver af det samme. Altså noget dobbeltklæbende masse, hedder det på dansk. Og den her hvid, den er faktisk samme farve som den der. Men det er lidt andet materiale. Det er denne her, den jeg startede med, fordi det var den, der var nemmest umiddelbart at prikke noget ud af med spidsen, ligesom jeg gør på den almindelige voks. Og så har jeg så efterfølgende købt den her danske udgave, som jeg bruger lige i øjeblikket. Og så var okay. Altså, det er lidt en udfordring at prikke ud voksen, eller hvad hedder, prikke noget ud til spidsen. Men det kan jeg godt altså gøre. Det, der har været vigtigt for mig, og det tror jeg egentlig også, det jeg har været på de andre, det har jeg ikke tænkt så meget over. Men da jeg bruger faktisk denne her bagside her til støtte, så når det er, at jeg skal have et stykke heromme på denne her side, jamen så skal jeg så sørge for, at jeg har støtte heromme, så når jeg prikker igennem med min pind, så kan jeg mærke det igennem her. Så det jeg gør, det er, at jeg faktisk gør, ligesom jeg gør med voksen, hvor jeg prikker ned i voksen. Det gør jeg også, at jeg prikker ned i det her. Drejer lidt rundt, og drejer også den anden vej. Det er sådan lidt, der prikker jeg lidt rundt med det til. Jeg tænker, nu er jeg igennem, og så trækker jeg ud. Og så sidder der, så sidder der sådan en hvid spids herinde, kan man se. Håber jeg. Og så er den klar til at gå i gang. Og her gælder egentlig det samme, som der gælder ved en almindelig voks, at sige, at jo hårdere jeg trykker ned, når jeg sætter de her sten her, jamen, desto mere vil der flyde ud over herude over spidsen. Og der kan jeg vælge enten, hvis jeg synes, det er sådan en meget græn kant, så kan jeg vælge at fjerne den helt, fordi de store kanter, der vil være sådan lidt mere tendens til, at det kan sidde på stenen som en rest. Hvor at hvis det bare er sådan en lille fin kant, der sidder, der bare, så trykker jeg den bare retur. På den måde bliver den en del af det. Og på den måde, så har jeg også længere tids brug på den MC-fjerneren, fordi så er det der jo ligesom ikke mere. Så selvfølgelig, som jeg siger, har det noget at sige, hvor hårdt man trykker. Det har det. Det er både i forhold til, og det vil sige, det er i forhold til mest primært det her med, at den sådan, den skyder ligesom voksen, det her overskudsvoks ud af spidsen, eller det sådan flaner ud over. Og så skal man enten trække det tilbage, eller fjerne det hele. Det skal i hvert fald helst ikke, man skal undgå, at det sidder herude på spidsen, på siden af spidsen herude. Og det er simpelthen fordi, at hvis det gør det, så begynder man måske lige pludselig, til man har sigtet på en sten, så har man måske alligevel taget en ekstra med sig, når man tager den op, og så lige pludselig falder den ned, og hvor kom den lige fra, og sådan noget. Så en sten ad gangen. Så hvis man renser herude, skal man fjerne, så er man sikker på, at der ikke sidder noget gammel voks, også fordi når du arbejder med det, jamen så sidder noget gammel voks ude på siderne af pinden her, så kan det komme ned på papiret eller ned på de andre sten. Man skal helst undgå det. Det er jo ikke sådan, at man skal være hysterisk med, at der ikke må komme gammel voks eller gammel elefantsnok på, for det må der selvfølgelig gerne. Men jo mere der sidder på, jo mindre skal du efterbehandle og efterrense på det.
Så det, jeg tænker måske, det er meget godt givet ud, at man er lidt omhyggelig til at starte med. Så, hvad vil jeg sige? Jo, jeg personligt bruger jo primært den lyserøde voks til de brede hoveder. Og der har jeg sådan en smart, jeg synes jeg selv, lille boks, flad boks til det, hvor jeg bruger den til at prikke ud med. Og det er simpelthen for at have noget stabilitet, så når jeg ligesom trykker ned her, og skal prøve at have voks ud herfra, så har jeg noget stabilitet under neden. Så. Jeg tænker, det var mine ord for i dag. Jeg håber, at det opklarer en lille smule. Hvis det er, I har yderligere spørgsmål til den her video omkring det her med voksen og med elefantsnotten, så skriv endelig til mig, så skal jeg gerne svare på det. Enten retursvar med næsten med det samme, eller også et videosvar lidt senere. Indtil da, pas godt på jer selv og på hinanden. Hej hej.